Hej YouTube. Jeg har lige bestilt pizza, så hvis I kan se, så er det lige en ny, god, dejlig pizza på Pizza World. Og så har vi også været ude og købe sådan en Ecuador. Så må jeg også lige friske en klippe, det ser mega pænt ud, synes jeg så. Men jeg må lige skære et stykke pizza. Og sådan her. Sådan. Skal vi ikke bare lige lave det der? Sådan. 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 Det var et dejligt pizzastykke, det der. Så. Og den er lækker. Lige så sætte det op i luften, fordi jeg lige... I tager lidt... Det er fordi, at jeg lige tager... Jeg tror, det er en bitte smule til, at man kan lide det her. Det her Ecuador. Det smager fint. Til alle jer derude, som der ser en video her. Og jeg vil bare lige huske at sige, at I skal huske at abonnere. For jeg er jo næsten lige startet på YouTube, så. Farvel YouTube.